Formålet med Robot Union er at stimulere SMV'er i robotsektoren til at udvikle løsninger i sektorer, hvor man ikke anvender robotter så meget. I Robot Union der giver man en mulighed for, at 40 SMV'er får støtte til at lave en plan for nye løsninger. Og 16 af de her SMV-robotudviklere de bliver fulgt helt til dørs og får en intensiv støtte fra en GTS som Teknologisk Institut eller en lignende organisation i et af de andre europæiske lande, sådan så de har en forsker-konsulent tæt på sig i hele det forløb, hvor de udvikler en løsning til brug i de store virksomheder. Ideen er, at mange af disse små robotudviklingsvirksomheder, de kunne egentlig godt bruge nye kunder, og nogle af de kunder er måske ikke dem, de har i dag. Så der er en anden målgruppe i projektet af de store virksomheder i sektorer, hvor man ikke anvender robotter så meget. Fødevare, infrastruktur, sundhed og også nogle inden for produktion. Så vi hjælper de større virksomheder med at formulere deres udfordringer, og de små robotudviklingsvirksomheder med at designe løsninger. De danske partnere i Robot Union er MADE og Teknologisk Institut. Så får vi teknisk og valideringsassistance for SDU Robot. Og vi har Arla med til at hjælpe med at definere nogle af de udfordringer, man har i fødevaresektoren, hvor man godt kunne bruge flere robotløsninger. Så er Odense Invest med, og det er de, fordi de godt kan bidrage med at styrke finansieringen til de robotvirksomheder, der udvikler nogle geniale løsninger, og i den forbindelse kunne bruge endnu mere kapital til at blive skubbet videre. Hvis du er en lille robotudviklingsvirksomhed, eller sågar en stor virksomhed, der står med en udfordring, der kunne løses af en lille robotvirksomhed, ja, så gå ind på MADEs hjemmeside, send mig en mail eller giv mig et ring, så vil jeg med glæde introducere jer til projektet og se, hvordan jeres rolle kan blive.